Det her, det er mad. Tonsvis af mad, fødevarer, der hver eneste dag sendes til destruktion fra supermarkeder i hele Europa. Der er ikke noget galt med maden, den er ikke for gammel, eller der er ikke en anden grund til, at man ikke kan spise den. Og madspildet, det foregår overalt. Også her i Danmark. 70 gram koldbør til den støv. Bønnespirer, gulerødder, bladselleri, kasseret som for gammelt i supermarkedet. Majroer. Men det kan sagtens bruges af Fødevarebanken. Filosofien er at indsamle overskudsfødevarer fra fødevarebranchen af og distribuere det videre til socialt udsatte, som ikke har mulighed for at købe den samme mad, som vi andre har til hverdag. I dag er de narkoprostitueredes værested Reden det første stop. Jamen, Reden er en af vores aftager af fødevarer, så vi skal ned og aflevere en chat til dem, lidt afhængig af, hvad de har lyst til i dag. Den kasserede mad bruges både i kaffestuer og i rigtige køkkener. Så det er bare at starte fra den af. Hvad kunne du tænke dig? Ja, jeg bliver sgu da helt befæppet. Og her er madmor blevet inspireret. Det er jeg i den grad. Jeg har nogle koteletter, som jeg tidligere har fået fra Fødevarebanken. Og der har jeg en masse ting, jeg kan lave i fad, og der er tilfredssalat. Og turen går videre til en ny taknemmelig modtager. Denne gang et hjem for udsatte familier. Jeg kommer tit med grøntsager og med frugter, som budgetterne rundt omkring i køkkenerne ellers ikke rækker til. Så det vi kommer med, det er tit sådan det, der gør, hvad skal man sige, måltidet lidt mere spændende. Thomas Fremming og hans 38 frivillige har fået penge fra staten til begyndelsen af projektet. Men støtten er kun midlertidig. Det svære det er i Danmark er at finde økonomien til det her. I udlandet er man vant til at gøre charity. Sidste stop på dagens tur er et kvindehjem. Altså, vi kunne godt bruge nogle friske brød, fordi... Her er man godt tilfreds med dagens leverance. Denne her hjælp, som vi har her, den kan faktisk i nogle tilfælde være rigtig uundværlig. Hvad er de gode fødevarer at få her? De gode fødevarer er brød, forskellige typer af grøntsager, altså grøntsager, der er nemmere at have med at gøre. Det er ikke kun supermarkederne, der smider mad ud, som du kan se i horisont lige om lidt. Så kasseres god og sund mad allerede ude på markerne. Så meget mere, når Tine Gøtje er klar med vores udenrigsmagasin Horisont lige her efter TV-avisen.